Luna. Hun er lækker. Der er lyd på, ja. Altså, jeg hedder Sadie. Jeg er sangerinde. Jeg har arbejdet på en bar det sidste år. Wow! Har du fået kontrakt? Ikke endnu. Så er det så op til jer, fyre. Hvad er det, I siger? Kom, vi skal trykke. Længe. Hvad gør man? Kommer bare, skat, det kommer. Okay. Se senere alligevel, ikke? Pind væk. Du er tændt. Åh ja. Kom nu! Henrik. Henrik, er du ikke tændt? Jamen, Jeg ved ikke, hvad skal jeg? Hun har flotte bryster. de der lovbasser. Jay. Du er stadig tændt. Okay. Hvad kaldte du mig? Jay. Jamen, det er jo mest bare fordi, at jeg har ikke... jeg har ikke kunne score det seneste stykke tid. Så jeg vil rimelig gerne score. Altså... Fedt. Wow, han er fræk. Spørg nogen af dem, der er slukket. Har du set Baileys? Åh, rødt. Så. Du er slukket. Hvorfor? Jeg kan ikke lide rødhåret. Det passer jo så bare ikke rigtigt. Det kan du ikke gøre. Nu er vi kommet dertil, hvor Sadie gerne vil fortælle lidt mere om sig selv, så nu vil jeg give mikrofonen videre til Sadie. Jeg ved ikke, hvad der som er rigtigt at sige. Jeg danser. Wow, og så noget dans. Ja, nemlig. Jeg har mit eget firma. For undertøj. Sanger og danser. Ja, jeg er sanger, jeg danser og jeg laver undertøj til eksotiske veje, så... Og også erotisk også det. Men det er eksotisk også. Det er meget specielt. Vil du have mikrofonen igen? Det er op til jer fyre derude. Hvad siger I til sådan en lækker sag der? Hvem sagde det? Og dig, Frederik? Frederik. Hvorfor? Men altså på Bornholm, der har vi jo ikke så meget. Jeg må indrømme, jeg har altid haft interessen selv. Så derfor så... Jeg ved, at vi kan få nogle hyggelige aftener. Og så kan jeg godt lide rødhåret. Du vil ikke rigtig skræmme dem væk, hva'? Så derfor har vi snakket med 3 af dine veninder. Det er Lola, Leila og Nina. Det hedder altså Honey. Er du glemt det? Der er så mange ting, som jeg vil sige. Altså,
Hun er da meget sød, men jeg er faktisk lidt uvenner med hende lige nu, fordi hun kysser med min kæreste her i weekenden. Så jeg vil nok sige, at hun er en rigtig sød. Hun bøvser altid, det er så. Og hun har et stort hold på det. Helene, hun fylder 18 i dag. Det er Helenes fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave, for som hun har ønsket sig.